Okay, så det næste vi vil snakke om, det er noget man kalder bølgehastighed, og også hvordan man beregner den der bølgehastighed. Og hvad er bølgehastigheden for noget? Jamen altså forestil jer nu, at I er en lille myre, der har et surfboard, og som så stiller sig op her, og så flyver han herhen. Og han vil selvfølgelig, jeg tror lige vi tager den i slow motion, ikke? Den der myre vil jo følge bølgefronten her, hvis man ligesom placerer sig der, ikke? Det vil sige, at den bevæger sig jo fremad med en eller anden hastighed. Så vi kan sige, at bølgetoppen, den bevæger sig mod højre her med en eller anden hastighed. Og den hastighed, som bølgetoppen bevæger sig med, det kalder man for bølgehastigheden. Det kunne være, at jeg lige skulle skrive det. Så jeg har skrevet her, bølgehastigheden V, hvis vi bruger tit bogstavet V for bølgehastigheden. I det hele taget bruger vi jo bogstavet V for hastighed, ikke? Nå, det er hastigheden, som bølgetoppen bevæger sig med. Og S-enheden, det er selvfølgelig meter per sekund. Og bølgeligningen, den fortæller, hvordan man regner den ud. Og spørgsmålet er, om jeg overhovedet tør, om jeg skal lave en ny video om det. Det er lige før, jeg gør det. Jeg deler det op i små videoer her. Sorry.